Hvad laver du, Brandt? Jeg er lige ved at tilslutte prototypeprintet for at se, om det virker. Så det er første gang nogensinde? Det må det vel være, ja. Mener du så på denne printer? Edweiler, grøn! Og 00, der skulle den være rød. Rød! Prøv lige at fjerne fingrene, Brandt. Nice. Og 1-0, det skulle gerne give blå. Perfekt. Det er cool.